Det første, allerede det er det, altså det var en mødegruppe, Lisbeth kan jeg huske det, fordi hun var... Der var jo en af de babyer, der var kvigest, ikke også, Lisbeth? Og tyk. Det skal jeg call you. Hvad kaldte du ham? Brutalis? Ja, men det var meget med i forhold til jer. Jeg havde allerede som lille havde meget humor. Og det var meget i forhold til de her unge små babyer, som var sammen med os. Ja. Da du så bliver 8 måneder, så er du den første af alle os med 3 børn, måske far side, og 3 børnebørn, og du er den ene af os 6, og du er også den eneste, der har sådan noget. Jeg kan huske, at faren kravlede ind i dit skab, og så sagde du, at du havde haft det, siden jeg var lille. Og Thomas, han var nysgerrig, og han skulle ind, og han var 8 måneder, og se, hvad der var derinde, og så... Ja, i hvert fald... Ja, da du så blev omkring et år ikke rigtig kunne gå endnu, og 9 måske, så kravlede du op på Rønnevejen og havde sådan en stige op, og der kunne du kravle sådan hele vejen op. Og det var også sådan en ting, som vores andre skulle gøre ret har lavet. Eller en årsag. Så var det, da du var 3 år, det var nok det, der var værst for mig, for der var jeg lige blevet ansat i meget firma, jeg havde fået firmabil, og det var meget dyrt. Og så var vi nede i Rødevig, og så havde dig en veninde, der kom tilbage og sagt, at vi havde lavet træninger til dig, mor. Og det var sådan, nej, det er da dejligt, de har det. Men så havde I simpelthen ridset i en firmabil, med sten helt rundt. Så der var tegninger helt rundt. Men ikke på dag, vi sendte det til alle mulige poleringer, så kunne man ikke trække. Der var tegninger over det hele. Og det var lidt sjovt. His love affair with rocks and cars continued. One day I was home working, and then the doorbell rang, and there was an elderly lady, very nice, lady, and she said, "Yeah, someone just." And her car was sort of idling out in front of our house, and it was a very nice BMW sedan. And she said, "Someone just threw a rock at my car." And I said, "What?" And she goes, I think there's some child in your yard throwing rocks at cars. And I said, well, I was thinking about lawyers and all this stuff. I said, what's wrong with your car? Let me look at the car. And she goes, no. The car's okay. Don't worry about it. There's a bigger issue. I think your child is throwing rocks at cars. You don't seem to have control of the situation. And I said, oh, well, yeah, okay, this is important. So we go out, and I look around the yard, and I can't find Thomas anywhere. And then there's an air conditioner about this tall. And Thomas's head was about this high at that point in time, and I see this blonde hair sort of hiding behind the air conditioner. So for some reason, he seemed to think it was a good idea to throw rocks at BMWs at that point. Ja. Så er der selvfølgelig alle de pigevenner, som du altså har. Du har haft Mia, og du har haft på en eller anden måde også i Atlanta, der gik det, så kendte du alle fjerde på vejen. Som jeg så også kom til at sætte det der billede ud, som var sådan her lavbundsat. Men det var hans første Nå, Niklas, så er du nok en historie til. Kan du huske dengang, når du fik skældet af det, vi var med til noget, Thomas? Ja. Thomas stod i garagen. Jeg satte sig ned, så havde han sin billede. Fars billede. Kan min far lige demonstrere? Jeg var over på sit fjernsyn, eller inde på sit fjernsyn. Min forældres seng. Så udenfor i garagen, så lavede Thomas bare der igen og igen, og sagde, au. Så sagde han, au Nicholas, au! Jeg var 5 år gammel. Hvis du gør det der igen, nu er det nok sammen. Så kom jeg ud, så sad bare Thomas der, så fik han for chips. Kan du fortælle lidt om det, du har lavet? Nå, Sofia, så var det engang med Kober. Ja, så flyttede vi til Barcelona, og det var første år i Barcelona, hvor vi så tog op til et meget lille sted, fordi vi alle sammen skulle op og på ski der, hvor man spanske kolde stod på ski. Baguette. Og så havde vi lejet en lejlighed, og jeg kan tydeligt huske, at jeg sad en aften og lavede lektier. Vi gjorde den første år på en ny skole, så jeg rigtig lavede rigtig mange lektier.
så har jeg lavet lektier med resten af familien, så og jeg skulle på mig, som de gør. Så sad de også og så katalagisk tv, og det var åbenbart et eller andet sjovt, så alle sad og kiggede. Og så lige pludselig ser jeg Thomas under glasbordet, sidder med hovedet under glasbordet, fordi alle selvfølgelig havde lagt deres kort. Er du ved med at vinde? Vi vil ikke forstå, hvorfor er du ved med at vinde? Og så fandt ud af, eller så sagde jeg sådan, hov Thomas, hvad laver du? Så stod han der med hovedet under glasbordet, sådan jeg laver ikke noget. Og nu har han set alle de der sport. Ja. Så bortset fra de her ting, og så var der lige dig, Sofia, jeg ved ikke, om der var noget, så I var alene hjemme her. Jeg synes, at han husker sig selv meget. Og, ja, bare, altså, hvis man har en travl hverdag, og lige kommer ind på skole, og sådan skynder sig ind og tjekker lektionerne, eller laver et eller andet på Facebook, eller hvad det så han har. Så kommer Thomas og siger det til mig. Hello, Thomas, how was your day? Oh, I'm fine, thank you. Today in history. Oh, I did this, Sophia. Thank you for asking. Så var min egen stemme og spørger, når han synes, at man burde spørge ind til ham. Oh, no problem. Jeg var rigtig god til at tale med sig selv. Men du er helt klart, også når man er nummer 3, så er du nok selv skulle skaffe meget. Du har i hvert fald sørget for at få opmærksomhed og for at bevare dig for dig alle sammen. Men fortsæt på det, så kunne vi ikke finde på mange dårlige ting indtil videre. There aren't many bad things we can say about you, Thomas. We don't have that much material to work with, unfortunately. There's one night your mother went to a birthday party, and I stayed at home and worked because it was this pigefødselsdag. And so around 10 o'clock, our bicycled out to Lundby together. And then around 11 o'clock, you called me on the phone and said, Dad, when are you coming home? I said, I don't know, in an hour or so. And then you said, take your time. And I said, that's all right. He goes, there's no hurry. And I said, oh, well, thank you for telling me. What are you doing? That's all I heard. So we get home, and all the furniture is moved to the side, and the stereo is on, and there are bowls of chips. There's no people in here. And there are no people. As it turns out, Thomas, a girl in his class, lives next door through the Gruppentag. And every time she has her friends over, like 4, 5, 6 girls, they come in here and party hard with Thomas. So he's got it easy. But in general, one thing that I appreciate most about Thomas is his sense of humor. He has a tremendous sense of humor. And in fact, he's often the only person in the family that thinks my jokes are funny. This is very good for me. That he's also got a lot of intellectual curiosity. Things come very easily to him. And so I think if you can just continue to keep your sense of humor and combine that with your natural talents, I'm quite sure you'll have a very fulfilling and successful life. Du er også helt klart meget hensynsfuld, Thomas. Det sætter vi alle sammen meget pris på. Det er dig, der kommer hen til og giver os et knus og siger, hvordan går det i dag. Og det er også rigtig dejligt. Det skal du også blive med. Det håber jeg, du gør. Og selvom jeg ved, at du kommer en anden tid med, det har jeg jo lært af de andre. Men, så der er kommet plusser på kontoen, som også er sandt at sige. I hvert fald det sidste år. Men skål til det for Thomas, og det kan jeg sige. Jeg håber, at du fortsætter at blive meget positiv